lige op igen. Du skal have den op igen. Abakras. Kan du lide det? Du kan lide det. Nej. Hvor du sige. Ja, du sige. Og med det. Og med det. Og med det. Kan du godt lide det? Okay, dig være rar mod en kat. Ej, det skal du altså ikke filme. Cut! Ja, du sige. Cut. Vi kan også lave en film, hvor du skærer din arm. Hvor er du ond. Prøv lige at se her. Der er helt vildt meget vand, og det er ægte vand. Prøv at se på fine støvler. Okay. Kæft, du charmerende kat. Hvad med vandet? Vi kan kigge på en kat. Kæft, jeg føler mig selv glad. Ui.